Min gamle, søde, dejlige ven. Husk, at kun det, man faktisk mister, har man altid med sig. Og det er du i hvert fald en ekspert i. Og nu er det jo, at vi lige har været i New York. Og det er det, vi vil blive ved med. Fordi vi har aldrig rigtig været der. Og derfor så er vi der stadigvæk. Og det var sådan set bare det. Fordi du er et meget pragtfuldt menneske. Og du skal nok klare den. Det er jeg fuldstændig sikker på.